Hej, nu skal vi spille Top Interview. Hvad sagde du? Hvad sagde du, Tobe? 8 kunne du skal 8. Tilbage. 8. Nej, ikke 8, ikke 8. 7. Bro, jeg kan ikke komme ind. Nej, det skal jeg ikke. Det kommer, vi går i den her. 3. Kom. Bro, vi gik legit begge to ind i den, og vi kunne ikke. Vi var efter Tobe. Gamle, vi ved godt, hvor han er. På juletræ. Der er ikke videoen godt ud her, det er lidt irriterende der. Jo, det gør vi. 30 hvid på en eller anden musik med mig. Jeg kommer, har fået film. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg laver. Heller ikke helt. Jeg får på Flowberry. Oh my god, jeg er ude på Tobe. Jeg kommer! Jeg ved for sidst. What the fuck, hvordan var det ikke der? Skulle du fandme ikke på det hold, vi er på, man? Vi prøvede sgu da også at gå ind. Men vi er jo bare for tykke. Jeg kan ikke lide dig, Vejle. Kan du godt lide mig, Jan? Ikke. Fuck dig. Ikke efter du ikke gik ind på mit hold. Det er klogt, det der. Jan, vi vil godt følge mig. Nej. Hvorfor er jeg sådan en dårlig shot? Kan jeg det godt mærke? Jan, hjælp! Han havde muren om. Altså, der ser vi igen DK's største joker. Altså, det var ikke mig, det der, vel? Tom, sig lige nu ikke for mig, det der. Det er ikke dig. Hvor er han overhovedet? Hvor er han? Han står simpelthen og gemmer sig. Oj! Så kunne han faktisk finde ud af noget, hva'? Fuck, han er nu. Nej! Nej, jeg vil lige siden af dig! Jeg ved det godt. Jeg skal ikke skide ham i alle lort. Så lad mig sgu da løbe, altså. Tykkøl! Okay. God. Bare tro på det, du tror. På ko. Ja, Tom, du døde først, ikke? Ja, ingen. Snakker du ordentligt til min teammate? Ingen. Ingen. Er vi enige? Ingen. Vejle bag dig! Kan du ikke høre ham? Okay, Vejle kukker nu. Oh my god! Vejle Oh my Sigma! Time. Finish nu, så du får liv! Fucking stor bums. Spray nu her på medkit! Oh my god, han spiser ham der. Tag ham nu, Vejle! Nej, men var så god, altså. Okay, god floor der, ellers. Smiley, du er faktisk lidt, du er lidt Sigma. Oh my god, der er vist, oh my god! Nu når mig, og det er der. Ja, der er mange over. Oh my god. Er det nogen over mig? Og så kigger jeg på, så er det bare helt monarki, mand. Ja, det kunne vi godt se. Ja, også her. Ingen. Hvad gør han? Vejle, han er lige ved siden af dig! Vejle! Spis nu! Hæng, tænker jeg bare lidt for Søren. Godt Søren. Fuck, det var egentlig et dårligt forsøg, det der. Hvis det var Toby, så havde han vundet. Ja, det er det der mentalitet. Ja, men alligevel så døde han til os. Ingen. Den her video har satme været god, må jeg sige. På de 4 minutter, vi har recordet. Skal vi ikke lave Johnny Gade reaktioner? Så har vi Suttergutterne 1000 reaktioner. Hvor vi reacter til Mathias Kanaluna. Så er vi der. God lyd her, man kan høre alt hvad der sker. Og så skal vi lige stoppe hver anden sekund, fordi det gør Johnny. Ja. Så en fucking reaktionsvideo bliver en fucking time. Den der, din første video der, ikke? Den var 18 sekunder, og så har vi en video, der var 5 minutter i 18 sekunder. I dag skal vi reagere på det her. 1 sekund. Wave to go, Itago. Har I godt set Ida? Ida Dick! Fuck! Der
blev du spist, Toge. Kæft, en sjov joke egentlig. Hvor Det skulle bliver det nødt der? til at være noget sjovt i den her video, når vi ikke kan finde at vinde. Det må fandme sjov, ja, Toge. Tobi, eat a dick, din fucking... Eat a dick. Hvem? Nej. Hvad? Hvem? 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 Hvem hvad? Hvem med hvor du lugter lort? 8. Er det 8, gutter? 8. Hallo? Banke på. Hvem der? Pølse. Pølse hvem? Rød pølse. Nej, ja, gutter. Jeg har en god en. Banke på. Ja, hvad er det? Hvem er det? Nej, hvem der, skal jeg sige. Hvem der? Banke på. I hvert fald ikke Benja, fordi han er så fed, at han ikke kan banke. Han kan ikke bevæge hånden. Stor drog. Stor drog. Hallo? Jeg vil lave en banke på. Hvem der? Find. Find selv ud af det. Nej. Find hvem? Find Benja Steller. Det bliver ikke særlig svært. Oj, se den der building der. De sidder og laver et eller andet deroppe. Jeg tror, de sidder og hygger sig. Nå, det er Flowberry Fish. Gutter, skal vi Flowberry Fish op i dem? 56. Flowberry Fish og Shockwave! Tykke! 3, 2, 1, Allah! Vi skal bruge en bær. Det er spidset. Oh my god, der var en på hej! En død! Godt, der er mange. Oh my god. Gutter, der er en i min boks. Nå, hvor hjælp, hvor hjælp. Jeg er fucking low. Der kommer jeg. Jeg er på det, ja. Der er to. Jeg er død. Oh my god, jeg dør selv. Oh my god, jeg blev bare SMG. Jan, der ligger flopper ned. Nå. Så det jorden, hvis det er. Så dør DK's største choker selvfølgelig igen. Gutter, vi spiller lidt frøs, hvad skete der? Gutter, hvordan jeg crackede ham der, så døde I bare begge to, eller mig og Berle bare, eller hvad? DK's største choker selvfølgelig. Så døde der er DK's største choker. Er klar, når vi skal op af det? Løb nu. Var det slået? Altså er du fed? For din kineser. Jeg sidder og leger med min slomme. Ja, når du klar, nu så fucking dræber du alle. Det ved jeg godt. Kan I godt lide at professionel. lege med peniser? Banke Højere op. Hvem der? Sygt mange mats. Du er sygt mange mats. Pind hvem? Penis. Fuck, det var ikke sjovt det der, mand. Penis. Hold lige din kæft, når jeg sidder på at være tryhard. Penis. Sæt mig så til, vi slår sådan til. Er I klar? Ja, jeg er klar. Klar mig med. Oh my gosh. Fuck, du var ohio det der af mig. Ja, han dør! Eller hvad? Nej, de bedste ham. Fuck, de er tykke. Rock Lulix. Ja, pludselig han dør, så hun er tykke. Hvad laver dem på toppen også? Altså, det er værd at se DK's største choker, det der. Kæft, man. Jeg hakker det egentlig selv. Hvad for en sidder jeg og kigger på lige nu? Rock Lulix. Gør du det, Vejle? Helt på Anonymous. Hvorfor kigger du ikke på Rock Love, for nu løb? Rock Lulix kan han varm. Jeg er 8 respekt til Anonymous. Fuck Anonymous. Men jeg er nu mere til Rock Love. Ja, Rock Lulix. Ej, han har... Bro, det der skin, det er faktisk rimelig nice. Ja, det er Mr. Miyagi. It's not the Miyagi, no way, eller fanden det er. It's not the Miyagi way. Ja, han kæft, det er ikke største blazer. Hey, hvad siger du? It's not the Miyagi, no way. Han er god der, Rock Love Lulix. Det der, det var faktisk det Rock Lulix. Husk lige, imens I lige så det her, I godt husk at gå ned og like og subscribe, fordi jeg hedder Sigma. Det er faktisk gutterne kanal 100. Verdens bedste YouTube, vi overtager YouTube. HTTB. Vi er historie i Tyskland. Gutter, hvad skal vores intro egentlig være? Vi skal have en intro, ja. G-U-T-R-E-R-N-E! Vejle, og han choker! Okay. Det er godt største joker!
Han Og er det på er vej. Vejlet går. Han er så lurer. 3, 2, 1, og så kommer man ind i videoen. Det her kan også være for vores intro, hvor vi bare står og danser her. Op i gang. Den der! Nej. Ja. It's not the Ej, Miyagi, der er lavet no nogen, der way, er. Daddy. Pas på. Så vi skudt right out. Der er element Bill. skud. Spray this brick! I'm like a bitch. Så vi gør sådan her. Tobi, Sådan, se lige okay. musik med det her. Ikke godt. Nej, de så os! 72, 142! 25. Skynd. Han er fucking low. Jeg rammer nu 142. Han dør nu. Han er 21 ud. Død. Nice! Spiller flot! En død. Jeg går og tager en skid. En der er loot herovre. Gud, der vil tage hej. Det er ikke største glæser. Nej. Vi røg begge. Gud, skal vi tage hej? Jamen, vi er død. Jeg er sgu ikke død. Der ligger medkits dernede, der lige der. Ja, nice. It's not the Miyagi, no way! Der er du chok med mig. Det er oppe på os, eller hvad? Gud, jeg bliver skudt ned. Gud, der hjælper. 112, Vejle. Så hvad er det nu på dig? Jeg kom ned til dig, eller hvad? Til. Der er en lige under mig. Jeg faldt lige ned i. 79. Gud, der hjælper. Gud, jeg ved ikke, hvad jeg gør. En død! Fuck, du blev Nice. Gud, kom ned til mig. Kom ned til mig. Ja. Jeg kommer. Er du klar? Ja, hvad så? Ned til Sølvi. Hvad fuck er det? Oh my gosh. Og med DK's største choker. Hold nu kæft, mand. Altså, det var lige ved at virke. Det var ikke lige ved at virke. Spænd det sud. 75. Hallo, jeg hopper ned på mig. Klar. Nej, lad være. Ikke noget. Jeg kommer. Jan, er du klar? Jan, hvor er du Jan hen? for Ohio. Shockwave, hvor ind i dem? Jamen, jeg har brugt den. Jeg har brugt Ja, den lige før. For højre! En død! Åh, jeg er død. Nice, jeg er død. Respekt, gutter, for... Shoot min flowberry fish. Oh my god, hvad gør vi her? Jeg er på flowberry! Men der er floppers, hvis det er. Tobi, er du klar? Vi er flowberry, og lige om lidt, så hopper vi op. Gutter, der er floppers, hvis det er nede på mig. Tobi, så hopper vi op sådan her. Det fejler lidt her. Ja. Fejler sygt meget her. Zonen er helt modsat. Kom, vi går op på hej. Jeg bliver skudt ned af en eller anden fed idiot. Bare kør low. Kører vi helt low på dem vi dræbte sidst med Vejles. Mig. Ja. Der er big. Ja, på mini. Fuck, det er big. Jeg taber for os. Så de kom bagfra. Kom. Kom. Jeg får lige fuld. Zonen er helt modsat, bro. Det er lort, det her. Skal vi flowberry fish nu? Ja. Kom, så. nej, ikke den her vej. Jamen, bro, zonen er jo helt modsat. De står ikke bare holder sig. Ja, jeg er flowberry. En person. What the fuck? Han er sygt af om der. Spoiler den nederst til sidst. Jeg er død. Nice. What the... Hvad? What the fuck? Okay, nice. Bro, han fløj lige igennem en burt, der ved der ikke. Han var der Det var bare. en shockwave, hvis det var. Jens, nice. Fuck. Ja, den er god. Nu skal lige hide om ned. Fuck mange. Skal jeg på medkit og score efter de sidste kills? Ja, vi skal lige se, hvor low de er. Ja, der er en. Han er 193 liv. Han har mini, og han har gulde shotgun og sådan noget. Han er fuck mange, man tager ud i zonen. Han løber op til det. Så, nu er de boks. Nice, han er ikke særlig Ja! Hvad så? Tal min viewers, det gik ud til jer. Og gutterne selvfølgelig. Ohio. Ronaldo har lige scoret eller sådan noget. Ah. Jeg kan godt se, at Ronaldo han sagde, at han kun vil spille sådan 2 eller 3 år mere eller sådan noget, og så vil han... Det var allerede fucking meget. Altså. Ja, men så sagde han vil retire, han vil højst sandsynligt retire på i Saudi. Han
får bare hans karriere goals op. Ja. Så går I... 6, 8. Jeg kom ikke ind. Det gjorde Så, nej, der var ikke andre, der gik ind. Og jeg kunne ikke komme ind. det er spil. Man går ind på samme tid alle sammen, så tror jeg, der sker det. Altså bro, hvor dumt er du lige? Okay, jeg går ind i en, hvor der allerede er en. Så må vi bare se det, om vi bliver spist af ulv. Men fuck, det er egentlig dårligt, at jeg kan se Vejles glider. Okay, det Klar til mig. Klar til Oh mig. my god, det er så nej, lad bro, der er en trive, der boller mig nu. Hvorfor zoomer min shotgun? Bro, Tobi, du bliver bollet af to. Hvorfor zoomer min shotgun? I bliver bollet bagfra. Okay, det er mig, der bliver bollet bagfra. Jeg tog Hallo Walla shit what? Det gør jeg ikke simpelthen. Okay, min teammates er varme. Okay, der var en. Men hvis jeg vinder det her game, kan også give mig 10 kroner. Hvis du ikke vinder, så skal vi også 10 kroner. Nej. Død. Vejle, jeg kan godt se dig derovre. Du står over ved en crashpad. En død. Nej, der var til sidst. Ja. De er bare 56. Lød over. Er det kommet pysse den her, pysse den her, pysse den. Så Vejle. Så Vejle! Kan du mærke det? Kan du ikke til sidst? Ja, det gjorde lidt ondt det der. Så er det godt playable Ray, han har jeg. Okay, rolig! Ej, du er dårlig! Vejle, hvor er det? Vejle! Du døde af min teammate! Nej, det gjorde du ikke engang. Fuck, du shooter Tobi! Til sidst, bro, I kom på begge sider. Nå, men du var ikke engang min teammate, bro. Jeg var sådan 5 liv, da det var, du fucking pushede mig der. Jeg troede, det var dig og Vejle, der blokkede mig. Jeg var sgu også slået. Og så Vejle, jeg ved ikke, hvor Vejle han var. Hvor var du, Vejle? Jeg stod. Hvorfor siger du ikke noget? Fordi jeg ved ikke, Tobi han er Han er DK's største joker. Ja. Det er du er. Du er Dikkers. Jeg ser stadig på Playable Ray, det er faktisk min teammate. Jeg respekterer dig på Playable Ray. Altså, hvornår er der Premier League igen? På lørdag. Eller på søndag, der er faktisk Liverpool United. Nej, det er okay. Taber Liverpool. Ikke Altså, jeg glæder mig faktisk til at se kampen, hvis det bliver en 7-0. GF, ja, 7-0 til Liverpool, ja. Og Chelsea, Crystal Palace og Newcastle mod Tottenham. Når det er Newcastle og Tottenham, bliver der altid lidt crazy. Der bliver altid scoret fuck mange mål. Ja, og det er også, Newcastle taber altid. Ja, vi har så vundet sådan 6 et år på 2 gange og så. Jeg ved det, jeg har ikke set det. Men er det jeres teammate, der er tilbage? Jeg tror ikke. Vi hedder ikke teammate. Nej, præcis. Så er det derfor, I bare lort. When bro tells you to clutch, but you're not in your prime anymore. Vejle, han er faktisk i sin prime nu. Det er den største joker, tror jeg, i hans prime. Fuck, man skal også så dårligt, hvis man er ens prime, og man kan det ikke største joker. Oh my god, Playable Ray, han spiller heal-off. Men hvorfor spiller han heal-offen der? Ej, hvor er han dårlig. Hvorfor spiller han heal-off nu? Jeg klap det. Bro, prøv at se. Ja,
Ej, jeg snakker. Ej, hvor er det fint. Hey bro, du er også sammen med Luxembourg. Ja. Okay, er vi klar eller hvad? Nu går vi en efter en ind, okay? Hallo bro, nu er der også kommet sådan noget, du ved, logo. 12, Eller gå til 12, gå thumbnail, til der 12. kom thumbnail nu på videoen. Hvad sagde du til? Hallo? 12, gå til 12. 12? 12 Vejle. Hallo? Hallo? Altså, den har fået 4 views nu. Hvad siger du? Okay, grovste. Er det nummer 2 video eller hvad? Kom, Altså, så skal gutter, jeg vil bare lige sige, der er 0,1 watch time. Ja, men det er varmt. Det tror mig, når vi vågner op i morgen igen, så vader det en views. Vejle, hvor er du? Vejle, han er ikke på hans fucking... Altså, det er kun så choker. 130 der! 130 Løber, vi har spændis! shockwaves. Han shockwaves den. 26 bro. Død. Der er en, der løber der aura. Død. Oh my god, varmt. Fuck varmt. Det er, når vi ikke har DK's største Jeg tror, choker. du bliver skudt. Så det er, når vi ikke har DK's største choker. Vi hater lige på, når han kommer og siger DK's. Der var crack det. Vi loader Det er sådan, at vi spiller, når DK's største choker ikke er her. Ja, virkelig. Det er så Vejle. Tom lige! Nu er jeg oppe, det skal Ind i boks! Crack det! Død! Vent, han er ikke død! Død! Jeg dræbte en. Ja, jeg dræbte os en. Jeg er ret low, bro. Jeg blev skudt! Hjælp mig, det er finish. Ah, fuck! Det er min bro. Bro, altså... Vejle! Jeg mener, DK's Vejle, største han er... choker. Ja, det er... Prøv at se ham, altså. Vejle, du er her, du siger bare ikke noget. Jeg prøver at se, om jeg kan høre ham spise. Vejle! Hvorfor siger du ikke noget? Det gider jeg ikke, han bliver halet fuldstændig meget. Ej, okay. Mom. Ah, okay. Ikke godt ind herfra. The question. Ikke derfor... Vejle, han mutede lige Tobis mic. Ej, det går sgu Hva? ikke. Jo, Vejle, han mutede lige Tobis mic, fordi han ikke gad at høre på. Hvordan gør han Hvad det? skal jeg sige? Hallo Vejle? Ja, så? Nej, han er ikke mulig. Jamen, han mutede sådan hele din mikrofon. Hvordan kan Det man er det? Ohio. Ja, Det er muligt alt, altså sådan din mic faktisk røg af. Ja, jeg tror det var Hvor er live support. Vejle, han skal være ud. Han choker meget. Så lige det der. Så lige hvor Ohio var. Er det til skis? Push on sisters. Er det til sidst? Det er i hvert fald Vejle, der skal være på live support, fordi han choker jo. Og når man choker, så er man jo ved at dø. Ja. Will it be tonight? That's the question. Bro, altså få dig lige liv, din fucking overvægtig. Hvorfor skal der mod tyk som skaldtor? Hold nu kæft. Det er ikke det, som... Oh my god! Oh my god, sisters. Fuck, den her gun, den er varm. Ej, kom begge to, kom på spil. Push dem, okay? Jeg har en mini med en pop. Push dem, kom. Nej. Vand er lus. Bro, altså. Hvem er det nu? Giv mig det medkit ind i munden. Magnifies. Mine bin Fuck dang, altså. Oh my god, det der havde været clean, hvis det var. Er I klar? Ja, det er fucking. Jeg kan tage sisters. Gør det igen. Jeg så ikke videre med det. Inshallah! Ej, skal vi lade Der lå en nok med den her sisters, tror jeg.
Det var ellers varmt der, Det fuck. var rock love. Fuck nok lille. Altså Vejle, hvad laver du også? Crazy. Burde den have fået 5 views? Nej. Husk at like. Nej, vi Hvor filmer folk sgu de sidder og lige ser nu. den. Gør du? Videoen er 25 minutter lang. Fuck hvor. Skal vi Kom stoppe? gutter, gå hen til 12. 12! Stop, eller hvad? Ja, jeg tror jeg på det. Gutter, alle mine views, alle mine subs, eller ja, hej, like, og så i